Hej, mit navn er Carsten Tete, og jeg har lavet frivillig arbejde i DFUNK, Dansk Flygtningehjælps Ungenetværk. De sidste tre år der har jeg været med til at lave DFUNK Sommercamp, hvor det sidste år har vi faktisk lavet det sammen med flygtningen. Det vil sige, der var 18 sommercamp-ledere i det hele, som lavede den her lejr sammen, og 9 af dem det var folk med flygtning i baggrund. Og vi så, at folk havde sindssygt mange ressourcer, de kom med. De ville gerne give noget tilbage til Danmark, fordi de har taget sig godt imod dem, og det fandt vi ud af, at det fungerede virkelig, virkelig godt. Der blev skabt sådan en camp for 90 nyankomne, hvor 2/3 var flygtninge i baggrunden, og 1/3 var etniske danskere. Og vi mødte hinanden på kryds og tværs, festede, vi dansede, vi legede og lavede en masse aktiviteter. Det var skide godt, så mit råd er at tage udgangspunkt i den vilje, der er for at blive integreret, og så tro på de ressourcer, de kommer med.